rejse er i eventyrland. En verden, der går over din forstand. En verden som i en tegnefilm. En verden, som er gået over gevind. Hun står ved en palmekyst. Skønt det er mørkt, er det lyst. Måske er det lyst op af stjernerne. Der er så mange i nat. Det er varmt og dejligt her. Man kan dufte det blå hav og høre havets brusen. Skønt det er, som om nogen har dæmpet lyden. Stranden synes uendelig lang, og de små sanddynger synes større end normalt. 100 meter borte sidder nogen og snakker, og man kan høre dem snakke. Langt ude i den mørke nat er der blinkende lys på havet. De ser ud, som om de kommer nærmere. Er det mon UFO'er? Hun går hjem til bungalowen. Over palmerne står et lysende skær af tal og bogstaver. Hun lægger sig på sengen og falder i søvn. Drømmene skifter hurtigt. Nu er det som en spiral af fedtmulebilleder, der drejer rundt. Nu er det som en sort sol af farver. Vågner hun mon nogensinde? Alice er i eventyrland. En verden, der går over din forstand. En verden som i en tegnefilm. En verden, der er gået over gevind.